Det er nok. Okay, vi er trætte af det. Hold kæft, lad mig kigge på mig. Nu skal jeg lære. Fjoller, læs. Kære vand... vand... bøffel... Læs nu ordentligt op, mand! Ja, jeg skal nok. Kære vand... troede... vandtroede... Læs nu ordentligt op, mand! Ja... vinter... borg... kære vinterborg... Hvad fanden laver du? Læs nu, hvad der står på sedlen, mand! Vicky, ja. Jeg skal nok læse. Kære vand... vandal... Vi... Hallo! Tror du, det er for sjovt, vi har kalasjnikovs? Læs op! Ja, ja. Men jeg kan ikke læse det. Hvad snakker du om, du kan ikke læse for helvede, mand? Hvorfor kan du ikke læse det? Jamen, det er fordi, jeg er ordblind. Ja, det er da ikke min skyld. Jeg beder dig om at finde et fucking gidsel, så kidnapper du en, der er ordblind. Hvorfor sagde du ikke, du var ordblind, din idiot? Men du spurgte mig jo ikke. BAM! Hold din kæft, man. Giv mig da det sådan, jeg læser det. Kig i kameraet, mand. Ja, undskyld. Kære vandso. Vandbro. Vandbro. Læs! Jeg var fucking ordblind, mand. Er vi synes alle sammen ordblind? Fuck, mand. Er det egentlig okay, jeg går nu? Jeg skal hente børn inden 16.